Blandt iværksættere er Liberal Alliance det største parti, og hvad for nogle holdninger tror du, som de er enige med jer i? Jeg tror, iværksætterne er glade for, at vi vil give dem nogle gode rammevilkår, altså vi vil sætte skatten ned, og vi vil mindske bureaukratiet. Det er i hvert fald min oplevelse, at det kan være kvælende for iværksættere, at der er så højt et skattetryk, som der er i Danmark, og at der er så mange regler, man skal sætte sig ind i, og så meget papirarbejde, man skal lave, i stedet for at bruge tiden på det, man egentlig gerne vil, nemlig at udvikle den gode idé, som man har fået. Har du nogle konkrete eksempler med, at iværksættere for eksempel går under på grund af alt det papirarbejde og indbetaling af skat og alle de her ting, man nu skal have styr på som iværksætter? Jeg møder desværre en del iværksættere, som giver op, inden de kommer ordentligt i gang, fordi at papirarbejdet det kvæler dem. Så sent som i går sad jeg og talte med en dame, som fortalte mig om, at hun havde givet op efter 6 måneder, fordi at det var for meget papirarbejde, og fordi hun syntes, at hele samarbejdet med skattevæsenet var besværligt. Og der synes vi, at det ville være godt, at man gik ind og sagde, hvordan kan vi sørge for både, at skatten bliver lavere, som selvfølgelig er den helt basale forudsætning, men også hvordan man kan effektivisere papirgangene og gøre dem mindre, sådan så iværksætterne virkelig kan koncentrere os om at lave det, de er gode til, nemlig at starte nye virksomheder og skabe vækst, sådan så Danmark igen kan blive et rigtig rigt samfund. Jeg tror, at både Erhvervs- og Selskabsstyrelsen skal være mere forberedt på, at der kommer nye iværksættere, som måske ikke kan alt papirarbejdet til fingerspidserne. Jeg har selv prøvet at skulle oprette virksomhed på den måde, man skulle have nummer i CVR-registeret osv. osv. Og det tog dem 14 dage, før de kunne finde ud af, hvordan det var. Det burde jo bare være et klik på en computer, så kom det tilbage igen, sådan så der ikke var så meget bøvl. Og så er der hele skatteområdet, hvor det også kan være svært for nye iværksættere, der måske ikke har prøvet at være selvstændige før, at finde ud af, hvordan det lige fungerer, sørge for, at man ikke kommer til at sætte sig selv for højt i skat, sådan at man pludselig får en anden kæmpe gæld, eller hvad ved jeg, eller får et chok, når man ser de opkrævninger, der kommer. Så tror jeg, at skattevæsenet også kunne være meget mere opmærksom på, hvordan kan vi hjælpe folk i gang, hvordan kan vi være en serviceorgan for iværksætterne, i stedet for bare at være nogen, der fra dag 1 tænker på, at vi skal krasse kronerne ind på sidste decimal.